Hej, og velkommen tilbage til Mission.dk's anden episode af Payday 2. Ja. Yeah. Her... Denne gang, der tager vi rats på overkill. Hvad betyder det? Det er den der, hvor vi skal ind og kugle dem med. Ja. Og overkill, men, overkill, det er den sværeste grad. Okay. Så det er sgu lidt sjovt. Så hardcore vi. Ja. Man kan sige, at det er virkelig et cirkus for nogle psykopater. Ja. Ja, og ja, det er kun mig, der forstår den. Det er en reference. Ja. Så vi skal lave stoffer, eller hvad? Ja. Prøv lige at se, om det er den der. Mm. Ja, det er sådan hardcore drugs. Det er ikke. Ja, og fuld held i armor på. Kan ikke lige have ham, det er den der. Nej, se lige ham. Jeg har ikke så meget. Du har ikke så meget red. Skulle vi måske prøve at redde kugene? Nej. Vi kan jo ikke rigtig gå sted. Det synes jeg, det er fisk svært at gå sted. Ja. Lad os bare gå guns blazing med en shotgun. Det er en fin shotgun, Mathias, det der. Så vi skal rundt og lede efter... T. Tror jeg. Ja, det skal vi. Det var hurtigt. Okay. Okay, prøv at tjekke kælderen, det plejer altid at være ting. Ja. Christian, du ved ikke, om man faktisk skyder den her dør, ikke? Jeg prøvede, og der skete ikke noget. Rasmus? Jeg fandt noget ind på badeværelset. Rasmus? Ja? Du har ikke taget sentry? Nej, det har jeg ikke. Pis. Så må jeg sætter lige en tripmines op, så. Skal man placere det i eller noget? Nej, du har det på dig nu. Nå, okay. Jeg har ting at fære nu. Jeg putter bare en ammo bag her ned. Nej, ikke her. Hvorfor ikke? Vi skal bruge os ovenpå. Vi skal ikke være her nu. Vi skal ikke beskytte det her område. Nå, okay. Oops, elevator. Oh. Nå, så putter han ekstra ovenpå. Gale. Der ser farligt ud her. Åh, oh, der kommer shields. Shit. Au. Au, så kommer de. Bulldozer. Hvorhenne? Prøv at markere ham, hvis du kan. Ja, jeg ser ham. Og jeg lægger en medic-ting. Hvis vi kan nakke bulldozen før... Han kommer ind. De kommer ind ad døren. Ja, okay. Bulldozen kommer. Men han kan gå ind i resten af livet. Men ikke den med døren her. Okay, vi er set bulldozen, han kan gå ud om. Han kan gå til venstre om. Okay. Og der er stedet. Ja, bulldozeren kommer ned. Ja, vent, du er shieldet. Jamen, der kommer en bulldozer nu. Au, det er det gjort. Oh, shit, han er herinde. Jeg fik ham. Jeg fik ham. Den ene er stadig herinde, men jeg fik skudt. Der var to. Snop i hovedet på ham. Shit. Christian, hvor er det? Okay, jeg har en andre, Jeg har Rasmus. Good. Fuck, hvor godt. Sådan der. Super. Det var vigtigt. Wow. Ah, flip op. Au. You okay? Au. Jeg tager medic. Jeg er nede. Ah, fuck. Jeg tager Mathias. Tak. Jeg har Mathias. Han er op. Er det inde? Det er lidt underligt map. Man skulle tro, at han havde styr på det. Ja. Han er ikke 100% sikker på, hvor fanden det er, vi popper i. Nej, han er sådan helt... Og sådan der, hvis man fucket af, fordi han... Fucket af. Fordi at man, han siger forkert, så sådan... Du skulle have været mere forsigtig. Galt. Ja.
Ja, sure. Åh, der kommer en tank. En tank? Hvad er bulldozer? Eller... bulldozer? Ja. Ja, jeg kan se ham. Jeg har skudt ham hele dagen, men han kommer ind nu. Nedefra. Okay, har du en cola? Andreas er nede. Hvor er bulldozeren? Ja, det er skjold, der er Andreas. Han kommer ind nu. Fuck. Ja, det er godt. Skjold er nede. Godt. Åh. Åh, fuck. Åh, fuck. Der er bulldozeren er nede. Jeg har en, men jeg fik bulldozeren. Jeg har brug for hjælp. Noget. Eller mig og Rasmus fik bulldozer. Super. Det synes jeg, vi klarede rimelig godt. Ja. Nej. Vi gjorde det da, vi døde, ikke? Okay, jeg tager den. Okay. Kommer der med. Måske skal vi tage Christian Thiele til. Nå, nu prøver jeg den lige. Oh, shit. Okay. Det langt er godt. Har vi en over? Ja, vi har en. Okay. Okay, det er det første, jeg afstiller sig længst tid. Yes. Og det har et fuldt sæt igen. Så behøver vi ikke finde flere sæt. Oh shit, der er mange derude. Ja. Mathias, kom ind. Skal vi ikke bare blive op? Der er en stunner. Mathias, kom op. Ja, vi skal være heroppe, Mathias. Det er meget nemmere heroppe. Heal. Ja. Bitch. Nice. Der er en inde. Taser. Fuck, han blev gennemhullet. Shield på vej. Mathias, det er bedre, hvis du bare skyder dem, når de kommer her heroppe af, så kan vi tage armor op. Jo. Okay, der er en, der går amok med shotgun. Det er mig. Ja, mig. De skal bare ned, de vil kravle op som aber. Oh shit. Oh, der kommer to skjold. Så hopper jeg Her. Men ikke han løg, hvad fanden er det, de kravler, de er sådan som Lars Spiderman. Okay, ja, vi klarer til shieldene, hvis vi står over og der kommer skjold her. Jeg fik ham net. Ah, hjælp. Mathias, skjold herovre. Jeg fik skjoldet. Der er to skjold. Tak. De er inde. Ja. Goody. Der er skjold herude. Drenge. Jamen, så lad os gå ud til det. Og bulldozer! Bulldozer! Flytten. Ja, den er nede godt. Nice. 30, sådan 25 skud i ansigtet. Jo, det skulle vi skulle gøre det. Årh. Later. Oh shit, skold lige herude. Fik det. Godt.
Nej, jeg gør det, jeg gør det. Okay. On this webpage, what did you just add? Oh, okay. Yes, nej. Han er virkelig uprofessionel. Det er en vejs, ja. Åh, jeg er nede. Jeg har dig. Okay. Åh, nej, jeg var i gang med at tage armor. Det er ikke det, jeg skal. Og den der. Jeg skal jeg poppe skold lige for neden. Der er skold lige udenfor. Rasmus, det er mindst højre for dig. Der er også en skjold der. Hvor fanden er det igen? Ingenting til. Åh, der er skjold. Jeg fik skjolder. Jeg vil vester Rasmus. Okay. Det gør det nu. Sådan der. Skal jeg poppe hydrogen i? Hvad sagde han? Skjold bag dig! Skjold bag dig! Ah. Okay, helt okay. Okay, jeg har ikke hydrogen. Kaustik, slå dig. Der er ingen af os, der har hydrogen. Fuck. Jo, Christian har det. Nå. Så altså, du vil have mig til? Ja, yeah, hydrogen chloride. Vi kommer op for at tage boots, Mathias. Ja. Boots. No. Hold da. Der er bare mange. Det kommer til at gøre så for okay. Hvad sagde han til jer? Kaustik soda. Ja, soda. Der er soda. Skal jeg tage den? Ja, jeg tager den. Sådan der. Og jeg kan ingenting se. Okay, vi smutter. Ja. Tag bags. Jeg har taget bag med. Cheers. Guys, en om at tage en bag. Jo. Der er ingen med skjold inde. Der er skjold lige her. Der kommer en til. Jeg fik ham. Taser bag jer. Get off me, bitch. Okay. Afsted. Alright, så vi går ned her, eller hvad? Ja, vi skal til varmevognen. To the van. Hold da kæft! Det er dumt at løbe ud, Vent til waven over. Mathias! Det er sjovt, det er hver eneste gang, du kan høre alt andet, end Andreas siger, så... Fuck it. Okay, vi bliver nødt til at gå. Make a run for it. Thanks, tak, man. Okay, lav cover fire. Andreas, løb! Let's go. Okay, let's løb. Ja, jeg løber. Alright, jeg har fået en ind. Goody. Sådan der. Ind. Ja! Yeah. Okay. Det var svært. Yeah, don't drop that. Det kan det ikke. Ja, det er meget lige svært end banken. Ja, det var nok til. Tre bulldozer. Ja. det går helt fint. Men til gengæld i banken, der havde jeg ikke nogen shotgun. Nej. Hvorfor ikke?
Han lige havde silencer. Ja. Ja, bortset for ham der, jeg skød silenced. Nå, men tak fordi I så med. Ja. Like og subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og skriv endelig i kommentaren, og så ses vi næste gang. Hej. Farvel. Farvel. Woo!